er sjovt at kigge på mennesker. De ser så sjove ud. Nogle er høje, andre er lave, og nogle har en stor rød tud. Nogle er sorte og røde, og mange er gule, og en del er hvide. Jeg håber én ting, og det er, at de flytter sig i tide, inden bomben den kommer. Inden bomben den kommer. Jeg tror den kommer til sommer. Der tror jeg bomben kommer. Shh, kan du høre bomben? Lige ned i menneskesumpen. Vi er så forvirret, vi render rundt som høns uden hoveder. Klør os i panden og prøver at huske vores dankortkoder. Vi bygger en stor mur rundt om vores lille orange telt. Og lytter til os selv og ignorerer dem, der har virkelig brug for hjælp. Jeg tror, at bomben den kommer. Nej, vent, jeg ved, at bomben kommer. Jeg tror, den kommer til sommer. Ja, det gør den. Det vil være mest taktisk. Det er faktisk der, bomben kommer. Kan du høre bomben? Lige ned i menneskesumpen. Det er ikke særlig rart. Nej, det er ikke særlig rart. Det burde altså ikke være nødvendigt at sige det. Men her er vi i år 2012. Ærligt talt, det hele er næsten gået galt. Vi skal altså opføre os pænt mod hinanden. Ellers går det galt. Ærligt talt, ærligt talt, ærligt talt.